I anslaget bliver man introduceret til, hvordan hovedpersonerne bor. Det er ikke et dejligt hjem, vi bor i. Ja, det er rigtig dejligt. Man kunne jo godt sige, at vi bor over middelklassen. Mm-hmm. Ikke, min lille lærkefugl? Jo, no, tak. I præsentationen bliver man præsenteret for konflikten i historien og de vigtige personer. Ja, hvad er der, min lille lærkefugl? Julegaver. Hvad har du tænkt dig at give mig? Hvad med en kjole? Kjole. Jeg tænkte mere penge. Penge, siger du? Ej, ja. Hvem? Jeg vil give dig noget ordentligt, Nora. Men jeg vil allerhelst penge. Du vil få en kjole. Jeg vil have penge. Jamen Nora, min lille skat. Penge, det er så kedeligt. Men alligevel så nødvendigt. Ja, men hvis der ikke er noget andet valg, så må du købe noget til dig selv. Åh, helvede, du er en skat. La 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 la. Kom ind! Underskrift. En falsk underskrift? Ja, det er jo ikke din far, der har skrevet under. Der står der Noras far. Ja. Men underskriften er skrevet under den 12.12.1912. Og han døde den 10.12. Så hvordan kunne han på nogen måde skrive under? Du har lavet en forfalskning, og det er et alvorligt problem. Et alvorligt problem, som er en stor konflikt i den her historie. Ja, det er meget slemt. Men du må bare sørge for, at jeg får mine penge. Selvfølgelig, Krogstad. Jeg vil gøre alt. Perfekt. Jeg sætter noget pause. Og jeg vil helst ikke miste mit job i banken. Jamen, jeg har jo ikke den indflydelse på Helmer. Nej, men det bliver du nødt til at have. For ellers går jeg til politiet med det her, og det kan føre til fængselsstraf. Jeg ved ikke, hvordan. Jeg vil prøve. Det var jeg godt. Ved ikke, hvordan. Det var godt. Det er stoler jeg på. Okay. Og hej, Nora. Hej, Krogstad. Kom bare hjem. Uddybningen. Man får her mere at vide om konflikten, altså pengene. Dog er det ikke pengene, konflikten egentlig handler om, men den forfalskede underskrift, der kan føre til slemme konsekvenser som fængselsstraf. Og skam! Skam, siger jeg dig! Ja. Helmer,
flagermus. Helmer? Ja, hvad? Ja, hvad vil du? Hvordan går det med Krogstad? Krogstad? Hvorfor i alverden vil du høre på ham? Jeg vil bare høre, hvordan det gik med ham i banken. Jamen, så snart jeg bliver direktør, så er han egentlig. Ude? Ja, han bliver fyret. Hvorfor? Jamen, det han har gjort selvfølgelig. Det får for fatale konsekvenser. Man kan ikke gå ustraffet hen med sådan en skam. Jamen, du må gøre noget, Helmer. Hvorfor skal jeg gøre noget? Han ved, hvad han har gjort. Han har forfalsket en underskrift, og det er problemet. Vi må gøre noget. Det må du. Det. Han er fyret efter jul. Hvad skal jeg gøre? Hvad skal du gøre? Hvad mener du? Jeg ved det heller ikke. Nå, men Nora, du sidder og forstyrrer mig midt i mit arbejde. Kan du gå? Undskyld. Kan jeg gå? Og tænk nu ikke mere på det med Krogstad, vel? Jeg er ked af, skat. Undskyld, Helmer. Ja. Point of no return. Krogstad blev fyret, bliver meget sur, og kommer derfor til Nora for at fortælle dig, hvad han har tænkt sig at gøre. Kom ind! Krogstad, hvad vil du her? Kan du gætte, hvorfor jeg ser så sur ud? Nej, hvad kunne det dog være? Jeg er blevet fyret fra banken. Jeg er blevet fyret, ja. Som jeg sagde til dig, jeg netop ikke ville blive. Jamen. Nu har jeg intet andet valg, end at fortælle din mand, hvad du har gjort med den falske underskrift og de lånte penge. Hvorfor, mand? Fordi, at det var aftalen. Det var ikke med vilje. Jeg skulle beholde mit arbejde. Du ved godt, det var det eneste, der holder sammen på mig. Nej, det kunne jeg har været en rigtig skidt mand. En rigtig skidt mand. Rigtig skidt, ja. Det var det eneste, der holdt mig sammen på mig, det arbejde, der gjorde mig god igen. Men nu har jeg mistet det. Tak for dig. Så jeg nu fortælle din kære Helmer det. Så du kan fucking lærke. Så du kan slærkefuld med op. Så skal vi ikke have noget. Nej, det går ikke. Vi tager til Nordpolen. Nordpolen. Vi kan møde julemanden. Et eller andet. Vi kunne. Men jeg skal læse min post først. Nej. Nora. Nej. Helmer. Få nok. Ferie. Ferie fandt post. Nora. Jeg siger det en gang. Jeg vil have min post. Du får ikke. Jeg bliver ked af det. Jeg tager det. Nej. Jeg bliver ked af det. Hvad du gør det her? Det er din lille lærte muskrav. Okay, vi siger jer... Nora, lærkefugl, min lille lærkefugl. Vi siger, vi gør det. Vi kan godt sige, vi venter til i morgen. Så kan vi lige få ballet overstået, ikke også? Ja. Nora, ikke også? Men der skal det også, så tjekker jeg min post der. Klimaks. Helmer læser uheldigvis brevet fra Krogstad. I mellemtiden bliver Krogstad overtalt til at give gældsbeviset tilbage. Fru Linde, hun kom til over indenfor. Ja, det er lang tid siden. Ja, det må man sige. Ja. Hvad,
Hvad har du på hjertet? Det drejer sig om Nora. Ja, hvad er det? Jeg blev nødt til at og fortælle hende mig, hvad der skete. Nej, det kan du ikke. Men desværre, jeg har sendt brevet. Ja. Men du bliver nødt til at trække gældsbevis. Du bliver nødt til at give mig det tilbage. Men hvad får jeg ud af det? Jamen, vi er jo begge to nogle to store hovfugle. Vi har brug for hinanden, så vi kan jage sammen. Her, min hånd. For mig. Jeg har aldrig været så glad i hele mit liv. Det kan jeg godt forstå. Det er ikke alle, der får lov til at være sammen med sådan en som mig. Nej, jeg er ked af, at du har kraft. Ja, det er også. Men du har overbevist mig, at jeg vil sende et brev med det samme, hvor jeg kan spise tilbage. Ja, det synes jeg er en god idé. Men du behøver ikke at trække brevet tilbage. Helmer har brug for at vide det. Okay. Ikke flere løgne i det forhold. Ikke flere løgne. Det gør jeg. Tak for det, Nora. Min lille pipfugle. Hej. Hej, fru Linde. Ja. Jeg vidste, det var et godt valg at vælge Egebor. Nå, tid til at tjekke min post. Godt, Nora ikke har kunne komme ind. Ja, man skal jo banke tre gange, for det er, at man kan tage min post. Rostad. Hvad? Nora! Ja, Helmer. Hvad er det, der står i det her brev? Hvilket brev? Jeg er fra Krogstad. Fra Krogstad? Han siger, du skulle have penge. Og du har underskrevet med en falsk underskrift. En falsk underskrift. Nora. Det var ikke, hvad vi ville. Hvad har du gjort? Vores liv? Vores børn? Det hele er i fare nu. Jeg ved det godt. Men idiot, Nora. Slem pige. Undskyld, Helmer. Man kan godt få godt på knæ. Du kan jo. Ned på knæ. Ned på knæ, Nora. Nora, ned på knæ. Ned på knæ. Jeg går ned på knæ. Nora. Ja. Jeg siger kun det her én gang. Så Helmer. Det ser ud til. Der er kommet brev. 2 sekunder. Der er kommet brev. Jamen Nora, det er jo gældsbeviset. Er det rigtigt? Det betyder alle vores... Må jeg komme op igen? Det betyder alle... Nej! Nej, jeg bliver! Det betyder... Hurra! Nej, du er ikke lov til at juble. Du er en idiot. Undskyld! Nora, vi er jo fredet. Ja. Det er godt, Nora. Det er godt. Nej, nej, du bliver. Jeg bliver. Nora, du bliver. Dæk. Dæk, Nora. Undskyld, undskyld. Endelig plads. Nå. Udtoningen. Nora kan simpelthen ikke klare mere, og bliver derfor nødt til at gå for Helmer. Hvad kan du ikke klare, Nora? Det hele er forbi. Dig! Gældsbeviset er afleveret. Du dominerer for meget! Nej, Nora. Jeg ved, hvad der er bedst for dig. Du ved ingenting. Jeg ved alt. Du er dårlig i sengen. Hvad? Alt for dårlig! Det er der ingen, der har sagt til mig før. Det har jeg! Nora! Jeg vil ikke have det til dig. Men det er også lige meget. Du er fandme dårlig i sengen alligevel. Er det grunden til, at vi slår op? Jeg slår ikke op. Jeg går min vej. Hvor går du hen, Nora? Du har ikke noget sted at være. Hvad vil du lære? Ja. Hvad vil du lære? Hvor vil du hen? Hvor vil du bo? Hvem er du? Jeg kender ikke denne person. Jeg har brug for noget tid. Tid til hvad? Til mig selv. Tid og penge, Nora. Du skal være sammen med mig. Ikke mig selv, men mig selv. Ikke også? Det har jeg bare brug for, Helmer. Det skal du bare lære at respektere. Jamen, Nora, vi har det så godt her. Hvad med børnene? Tænk på børnene. Hvor går du? Jeg gider ikke mere! Jeg har altid behandlet dig så godt, Nora. Det er slut! For en tid, i hvert fald! Kom nok tilbage på et tidspunkt, Nora. Jeg ved det ikke! Skank.